Hej. Jeg er lige kommet hjem til biografen sammen med en af mine venner. Vi skulle ind og se en, jeg kan ikke huske hvad filmen hedder, men det er sådan en pissegod film. Men så, da vi var lidt inde i filmen, så på rækker foran os, så falder en dame om. Hun falder bare lige sådan om, og så ligger hun bare der, og så går der nogle mænd, det tror jeg var to eller sådan noget, der går ind og tager frakken af hende og slår hende i hovedet. Det var lidt weird, faktisk. Men jeg gav sådan ikke rigtig hjælpe hende, fordi jeg ville bare gerne se filmen. Jeg havde betalt for at se filmen, det er dyrt nok i forvejen, hvis jeg bare skulle gå igen. Så jeg gav ikke rigtig hjælpe hende faktisk. Så jeg besluttede mig for at hente noget popcorn. Og så da jeg kommer tilbage, så får min ven til hende soda, for det glemte jeg selvfølgelig. Og så ja, hun ligger stadig på gulvet, når jeg kommer tilbage. Mega irriterende. Jeg synes bare det er virkelig irriterende, at folk, der har en sygdom, eller hvad det nu hun havde, bare går i biografen, fordi det er pisse irriterende for alle andre. Så de skulle egentlig bare blive hjemme, når de ved, at de ikke er sådan helt raske, før de sådan går i biografen og sådan nogle steder. Men jeg kunne godt have hjulpet hende. Men der var jo ikke rigtig nogen andre, der hjalp hende, så jeg synes ikke rigtig, at jeg er selvisk eller egoistisk. Så det er jo egentlig i orden, at jeg ikke rigtig gør noget, for der er jo næsten ikke nogen andre, der gør noget. Jeg ved godt, at jeg vil være lidt dyrlæge og sådan noget, men det er jo ikke det samme. Nu går jeg lige så tænke over, er jeg egentlig et dårligt menneske, når jeg siger sådan? Hvad er nu som døde? Nu kunne jeg egentlig godt på en måde have for lidt skyld. Okay, jeg tror næste gang der sker sådan en ting, så tror jeg nok jeg vil hjælpe personen der er i nød. Ja, så det var sådan set der skete i dag, så vi ses.